Jeg hedder Vivi Kier, og jeg har sagt ja til at være ambassadør for Rådet for Bedre Hygiejne, fordi jeg synes, det er et rigtig, rigtig vigtigt tema. Hygiejne kan lyde som sådan noget stift, kedeligt, klinisk noget. Men hygiejne, det er noget så simpelt som at vaske sine hænder. Jeg har tidligere siddet i 8 år i Odense Byråd. Der lavede vi en kampagne, Prinsesser vasker også hænder. Og det var slående, hvor meget det betød, at man i en daginstitution satte fokus på at vaske hænder hyppigt. Sygeligheden fandt markant blandt børnene, men også blandt personalet. Senest så vi den store influenzaepidemi, hvor vi var rigtig, rigtig bange for, hvad der skulle ske. Og pludselig var der mange borgere, som gjorde meget mere ud af at vaske hænder. Og det betød faktisk, at sygefraværet faldt. Så noget så simpelt som at vaske hænder og vaske dem ordentligt, det vil jeg gerne slå til lyd for. Jeg har rigtig svært ved at lade være med at stå på et offentligt toilet, hvor vi alle sammen skal ud og vaske hænder, og så se folk, der bare lige stopper fingrene ind under vandet, og så går igen. Dem prikker jeg lige på skulderen og siger, den går altså ikke. Du er nødt til at vaske dine hænder ordentligt.